Jeg har aldrig set det her før, og også er det ret spændende for mig. Skal jeg kæmpe ud igen? Jordens. Oh, stop it. Hun siger bare, at jeg er totalt kendt, og min Pokémon har bare reddet alle i hele verden og sådan noget. Til at så kæmpe mod hende. Yep. Det kommer bare overhovedet bag. Hun er champion. Jeg er ikke legendarisk. Jeg er faktisk i tvivl, den legendarisk, eller hvad den er. Okay, så bliver det simpelthen ved sådan væk. Lad mig få lov til at angribe. Det tror jeg bare, fordi jeg ikke har. Ja, så bruger jeg bare min Snorlax. Det er sikkert bare svar på alle ting. Uheldigvis er den eneste form for vandtype, jeg har, det er min Snorlax. Jeg begynder snart at græde. Det har taget mig næsten 5 minutter at besejre den der dims. Jeg begynder først at optage, når jeg smadrer hende her. Nu har jeg endelig fået dræbt alle hendes Pokémon, og hun er totalt chokeret over det, og jeg kommer og jeg optager igen, når jeg har fået snart, eller jeg kan bare lige hurtigt vise det her. Ja, hun er chokeret over det, og altså nu har jeg nogle fantastiske Pokémoner, og noget andet, og nu forstår jeg ikke rigtig, hvad jeg skal, fordi nå, hun går et sted hen med mig. Ja, hun må ikke kidnappe mig. Nå, jeg er lige gennem mit spil, åbenbart. Det er ikke engang selv gjort. Hey. Det er sådan et sted, jeg kan døbe den. Her er vi. Jeg er så glad for, at et eller andet, og jeg forstår ikke helt præcis, hvad jeg skal. Skal jeg døbe mine Pokémoner? Kom her, Maggie. For dig, der elsker dine Pokémoner. Og du har valgt dine Pokémoner og givet dem alt, du overhovedet kunne. Og han hvad? De bliver sådan totalt forhelliget. Sådan, Hall of Fame. Lol. Oh my god, er det fordi jeg gennemførte spillet? Ja, yeah, det er min Snorlax. Entei. Giantsigt. Og min Exernis. Ej, hvor nice. Og jeg bliver sådan helt glad indeni over det der. Og hvad? Fordi jeg vundet Pokémon Ligaen. Er det bare derfor? 5 dage senere kom der en hel masse folk hen et eller andet for at hæppe på Amalie. Oh my god, jeg er champion og alt muligt. Og hvad? Jeg er jo sådan en total kendis nu. Da, slow motion løb. Da. Okay. Amalie, du er totalt fantastisk til det her spil, og jeg synes bare lige, du skal vide, at du har gennemført det. Her. Tag endnu et badge.
Jeg ved godt, du ikke har plads til det, men det er lige meget. Jeg er så stolt af jer alle sammen. Har de også vundet den? Et eller andet. Min entire. Jeg tror, det betyder forsøg. Eller sådan noget. Klik. En mand. Oh my god, han skal tals mod. Nice. Kæmp mod mig. Og hvad, jeg skulle lige kæmpe igen. Kæmp mod mig. Okay. Jeg tror, at jeg bliver nødt til at stoppe det her, fordi jeg har næsten ikke mere plads. Så jeg vil nok hellere sige hej hej, eller sådan noget.